Dette er en aflevering over blandinger med titrering som hovedmål, og det er Paul og Thomas, og vi vil gerne starte med at fortælle om formålet. Formålet med det her forsøg, det er at finde ud af, hvor meget jern der er i det stål. På billedet kan der ses et reaktionsskema over titreringen, som vi laver i det her forsøg. I starten, som vi kan se her, der har vi jernet, som vi så blander sammen med svovlsyre, og når det sker, så dannes der jernioner, som der kan ses herovre til højre efter reaktionen. Og man kan så se, at ved 1 mol Fe, der kommer der også 1 mol Fe2+. Og det indhold, eller den blanding af svovlsyre og Fe2+, titreres så med kaliumpermanganat, som der hedder KMNO4. Og når det sker, så går vores blanding fra før med svovlsyre og jern, den går sammen med kaliumpermanganat, hvor den så danner et forhold 1:5, fordi der skal 1 MnO4 til 5 Fe2+. Og ud fra det ved vi så, at når der ikke er mere Fe2+ tilbage, så har vi så vores mængde af MnO4, og det er vores ekvivalentpunkt. Og ekvivalentpunktet kan vi så identificere, når det er, at blandingen begynder at få en lidt rødlig farve, fordi at vores kaliumpermanganat får en intens rød farve, så det sådan set på en måde virker som en indikator selv. Her er der så et billede over vores opstilling af forsøget med titrering. Som vi kan se, så har vi en birette fyldt med kaliumpermanganat, og det skal så dryppes ned i den her koniske kolbe, hvor i vi har vores svovlsyre med stålulden og den her magnet, og så nedenunder den koniske kolbe, der står den her magnetomrører, som får det til at røre rundt. Og lige så stille, så skal vi så have dryppet det her kaliumpermanganat ned i den koniske kolbe. Og det skal ske meget langsomt, fordi at man skal holde øje med det nøjagtige ekvivalenspunkt. Og der er så nogle sikkerhedsforanstaltninger, man må tage sig, når man arbejder med det her svovlsyre, fordi det er nemlig meget farligt for øjnene. Det kan skade øjnene. Så derfor der brugte vi sikkerhedsbriller under hele forsøget, og desuden så brugte vi også en kittel for at beskytte vores tøj mod det her kaliumpermanganat, som kan give pletter på tøjet og desuden også misfarve tøjet. Med et forsøg som det her, så er der selvfølgelig også en masse fejlkilder, som der følger med. Og der er for eksempel, man kan have målt forkert, enten hvor man har målt forkert i forhold til afvejningen af stålulden, eller man kan have kommet til at lave borettens mængde af kaliumpermanganat upræcis, så man også har fået enten for meget eller for lidt i forhold til, hvad man har skrevet. Og så selvfølgelig kan ens beregninger også være en forkert faktor, hvis det er, man kommer til at lave en forkert udregning, som selvfølgelig kommer til at påvirke ens resultat. Og ekvivalenspunktet, det er der, hvor vores kaliumpermanganat har reageret med alt med Fe2+ ionerne, der er nede i vores blanding. Så når den begynder at skifte, hvis vores blanding begynder at skifte farve, så er det fordi, at der ikke er flere Fe2+ ioner tilbage reagerer med, og på grund af at vores kaliumpermanganat allerede har den der røde, eller den violette intense farve, så når den begynder at skifte farve til en violet rødlig farve, så ved vi, at vi er nået til ekvivalenspunktet, og det er der, man skal stoppe. I toppen af billedet kan vi se vores masse af vores ståluld. Vi kunne ikke rigtig få det 100% vejet op, så vores
opmålingen er på 0,101 gram. Og så har vi også en koncentration af vores titreringsmiddel og vores indikator på en måde, af vores kaliumpermanganat. Og den koncentration er på 0,02. Så har vi også en volumen fra boratten, det er hvor meget af titreringsproduktet vi har brugt, og vi har brugt 18,3 ml. Vi starter så med at beregne stofmængden af den mængde KMNO4, der er blevet tilsat indtil ekvivalenspunktet er opnået. Og hvor den formel vi benytter til at beregne den her stofmængde, den hedder N er lige med C gange V, altså stofmængde er lige med koncentration gange volumen. N er lige med 0,02, som var koncentrationen af KMNO4, gange 18,3, som er volumen for beretten, som vi har brugt, og det giver så 0,366 mol per liter. Og nu skal vi så til at beregne stofmængden af det jern, der findes i det her stål. Og for hver gang vi har brugt 1 mol af det her kaliumpermanganat, der har vi brugt 5 Fe2+, som man kan se oppe i den grå boks. Og det giver altså et forhold, som hedder 1:5, og derfor så ganger vi med det første resultat, vi fik i opgave A, 0,366 gange med 5, og det giver så 1,83 mol per liter. Vi skal nu beregne massen af jernindholdet, som var i den afvejede mængde stål, og her benytter vi så formlen, som hedder M er lige med N gange M, og det betyder masse er lige med stofmængde gange molarmassen. Lille m er lige med 1,83 gange 55,85, som er jern, er lige med 102,2 jern i den afmålte mængde stål. Og her til sidst, der skal vi så beregne det endelige jernindhold i stålet som i massen i procent. Vi benytter masseprocent lille m jern divideret med lille m stål gange 100. Så formlen lyder altså massen af jern er lige med 102,2 divideret med 0,101 gange 100, og vi får så et resultat, der lyder på 101,18%. Ud fra de her resultater, der kan vi så konkludere, at koncentrationen af jern i vores ståluld, den er høj, fordi at vores jern består faktisk ifølge vores beregninger af de 101,18%. Men det her kan jo så ikke være helt rigtigt, fordi at vi kan ikke have over 100% af en del af et andet stof. Så vores udregninger har selvfølgelig ikke været helt nøjagtige. Og det kan jo så skyldes, at vi har forskellige fejlkilder, der kan gå ind og påvirke vores resultat. Der kan for eksempel have været, vi har haft unøjagtig afvejning, eller at vi har kommet til at putte for meget kaliumpermanganat i, som så har været årsagen til, at vi måske ikke har nået at ramme ekvivalenspunktet helt nøjagtigt.